nogen tid har været jo. Du skal også sige noget. Sige noget. Hvad siger du? Er det mig, der skal sige noget? Ja. Hvorfor det? Skal jeg kigge på dig, eller skal jeg kigge på kameraet? Sige noget. Hejsa. Bette, tag lige. Har du noget at smutte? Du skal sige noget, Niels. Niels, sige noget.